Nogensinde besøger politiet? Aldrig. Aldrig? Det får jeg aldrig heller. Jo, de stopper der på motorvejen. De stopper mig på gaden. På gaden? I Sverige, ja. Så fort jag visar mig på gaden så, ja, där är det bilder. Alltså jag heter bilder. Ja, där är bilder. Jo. Hvad er det sådan en sød kat? Det er en dejlig vis. Der kommer der en mis. Du kan godt lide spejle. Jeg er heldig, at jeg har fundet nogen her i kælderen. Skal vi komme til? Ja. Ja. Ja, det er jo bättre. Så smakar det bättre. Okay. Det føles godt. Ja, det tror jeg også, der. De sagde, det var en 90 eller noget. Ja. Ja, så kom der træk op. Jeg håber det. Giv dit asperspray. Så man bedre klar til pipen. Nej, stopper det bare? Åbenbart. Ja. Hvad har du lavet i dag? Bare sovet? Ja, Altså. jag kommer väcka honom. Jag väckte honom. Han låg i ett djup koma. Jeg gik i seng ved 12-tiden. Og jeg sagde i middags. Ja. Fordi jeg havde ryddet op og ordnet en masse ting. Og støvsuget og tog kattebakker. Så der var fint til I kom. Så det var fint til mig. Det er fint nu. Nikolaj. Så jeg har nogle til. Smed du hele hovedet ud? Ja. Der er ikke mere mix? Nej. Nej. Der er noget der. Jamen det kom han til. Han troede den var færdig. Det var lige begyndt. Ja. Ja. Det var lidt ærgerligt. Nej, det gør du. Det smider du ud. Det er hårdt, Erik.
Man skal jo vågne. Det må man sige. Det er en god måde at vågne på, hva'? Det er hyggeligt. Ja, det kunne jeg forestille mig. Jamen det var da hyggeligt, I kom. Nu er Ja. jeg vågne. Ja. Nu fik jeg også lige et væsespand. Ja, det var Og godt. så blev det slået ud. Ja, Så vi må have masser af talt, når vi kan det. åbenbart. Så hvorfor Jag overhovedet träffade en gubbe på Göteborg. Jag var på Göteborg, i Göteborg idag. Jag skiftade tåg eller buss. Fyld den om, Nicolai. Han stod med vakna. Men han kom från den här... Vad heter det? Det är en religiös organisation. Vakna. Han skulle dela ut tidningen Vakna. Eller en bowlingbane eller sådan noget lidt andet. Hvor er det? det er altså sandelig ikke. Och han skulle väcka folk för att de skulle bli religiösa. Solstor. Mm. Hvorfor ikke? Jeg kan ikke suge spand endnu. Nej, nu. Det kan jeg ikke. Det var Det kan jeg slet ikke. Nej. Nej, Jeg skal nu i joint. Ja. ja, det är helt... Så må vi lave en joint, det siger jeg også. Jamen, det er et spørgsmål. Der er Jørgen i stedet. Skal vi det? Jeg må også gerne ryge joint. Det skal være en joint. Ja, skal vi det? Er du frisk? Jeg vil også gerne lige ryge lidt spand, hvis I har til begge dele. Jamen, det der, det... Det Næste. er måske det sidste. Ja, hvor der er ikke mere. Ja. Nej. Så bare ryg det på spanden. Jeg behøver det ikke. Så må vi købe noget på senere. Har et eller andet der. Det er nede på kanten. Jag är Nå, det er det der lort. Ja. Jag är lite också. Jag är... Vil du slå den i gang? Ærligt talt, ja. Ja. Det er synd for jer andre. Nej, det er da fint. Det är synd mest för mig. Vi får vores oplevelse. Værsgo. Det er godt. Jeg skal lige have dit navn, Nicolai. Og mit navn er Sebastian. og til Nicolaj og Sebastian. Ja, og så har vi en kammerat også, som hedder Magnus. Han er stor fan af din film. Jo, tak. Ja. Ja. Jeg må kigge op en anden gang. Ja, det må han. Det har han også lyst til. Ja, men fan. Se, hvor den suger Ja. og suger. Kom, fortæl, Erik. Ja, det är tätt. Jag får ingenting. Er den god? Du skal ikke suge? Jo, Ja. nej. Det är något där. Er den god, Nicolai? Ja. Vi känner mig. Den er god. Er du okay, Erik? Ja. Ja. Den er god. Han er så god, når man kan. Jag tål inte cannabis. Jag blir frustrerad. Nej, tak. Tack.
Er du vågen? Jeg prøver. Vi sætter os ind i stuen igen. Ja.